Lad os se noget bøsseporno. Lad os se noget, så får du afmystificeret, så ved du, hvad det er. Har du så en bøsseporno-film med, eller hvad? Nej, vi kan da bare gå på nettet. Nå. Kan lide Narnia? Jeg har super Narnia-bøssefilm. Jeg tror ikke, det er den Narnia, jeg godt kan lide. Ind i skabet, ud af skabet, var undertitlen. Med pisseflot lyset.